Sascha og jeg er taget på ferie her i Kristi Himmelfartsferien, tror jeg det hedder. Og det er i dag onsdag, i morgen er det Kristi Himmelfartsdag. Vi er taget afsted direkte efter arbejde. Og inden vi er kommet herned og er gjort klar, så er klokken blevet 17. Og vi vil gerne op i Øresund, og vinden den er i nord. Det vil sige, at man skulle krydse op. Det kunne sikkert godt lade sig gøre. Men inden vi kunne finde et sted at ligge, så er klokken blevet så meget. Så vi tænkte, når der endelig er nordenvind, jamen så er der faktisk ret lækkert at ligge for anker lige ude for vores egen havn. Så som sædvanligt kan man sige, så er vi sejlet ud til Ankerbøjen, lige ud for havnen. Og der planlægger vi bare at sove indtil i morgen, og så sejler vi videre. Og det kan også et eller andet. Hvad vil det sige at være en sejler? Handler det om de dage på vandet, hvor sejlene bare er trimmet helt perfekt? Handler det om at sejle til en øde ø? Handler det om havnebesøg? Eller handler det om at være sammen som familie? For os, der handler det om det hele. Det her er På tur med Klan, og dette er vores eventyr. Den her ferie, den starter jo som sædvanligt med en drøm. Og drømmen, det var at komme til nogle havne, vi ikke har set før. Et eller andet sted oppe i Øresund. Og så er det der med virkeligheden, den nogle gange ændrer lidt på ens drøm. Men så må jeg bare lave en anden drøm. Lige nu er vi ramt af, at vinden er imod, når vi skal op i Øresund. Og så i stedet for at ligge og kæmpe det, jamen, så laver vi planen om, og så får vi bare behageligt. Vi har jo ferie, så vi har jo i bund og grund masser af tid. Det skal man lige vente sig til. Så er vi blevet ramt af det der med at komme sent afsted. Jeg troede faktisk, jeg kunne få tidlig fri i dag. Det kunne jeg desværre ikke. Så var der også lidt mere i det. Derudover har vi den her ferie. Hvis man... Ja, det kan man jo selvfølgelig ikke se, men vi har ikke Klaas med. Og Klaas han er i gang med sine eksamener i 9. klasse. Og han gider for det første ikke med, men vi synes også, det ville være synd, at vi skulle sejle afsted med ham, og så skulle han hjem til en eksamen. Så han bliver derhjemme, men vi kommer dog hjem og besøger ham. Besøger vores egen hjem. Når han skal til eksamen. Så det bliver sådan noget med, at vi sejler nogle dage, og så er vi lige hjemme, og ønsker held og lykke, og bagefter forhåbentlig til lykke. Og så tager vi ned til båden igen, som ligger et eller andet sted. Og det kommer vi til at gøre et par gange. Men jeg tror, det kan noget, det her. Det hele handler jo bund og grund bare om at have planlagt noget, men lægge en stor spændvidde i ens planer, således man har mulighed for flere forskellige ting. Alt efter vind, vejr og hvornår man kan få fri og Klaas' eksamen. Så er det blevet formiddag her ombord på Klan, og vi ligger stadigvæk på vores ankerbøje her klokken 8:15. Det har været sådan lidt en, i hvert fald sådan lidt, jeg synes det har været en lidt urolig nat. Vinden drejede lige kort vej i vest, og det har sat en lille smule bølger herinde. Plus at så er der faktisk
er i hvert fald nogle pust, ret kraftige pust. Så vi ligger og tonser lidt frem og tilbage, og det larmer lidt. Så det har været sådan lidt en rodet morgen, og det er det jo tit, når det er første morgen. Men nu er vi ved at være klar. Jeg dovner lidt, og Sasha, hun har jo fået taget, den teoretiske del af duelighedsbeviset. Så hun er gået fra at være det, vi kalder her ombord en konesejler, til nu også at være mednavigatør. Og det betyder faktisk, at Sasha her fra morgenen af, hun har faktisk gjort båden stort set fuldstændig sejlklart, mens jeg bare har gået og hygget mig. Og så har hun planlagt den rute, vi skal sejle på. Så det næste, vi skal nu, det er bare lige at få klargjort sejlene helt, og så så tror vi bare, at vi lægger fra bøjen, uden at starte motoren, så bare rent for sejl. Det skulle nok kunne lade sig gøre. Så lad os prøve at se, om det ikke virker. Så venter vi lige. Vi har altså ingen redningsvest på. Nej. Også bare for at tænke på det. Kommer jeg også lige til at tænke på. Det er jo fordi, det bare var mit sidste tjek, før vi skal afsted. Er du taget vin på? Faktisk. Ja.
Vi har nu rundet sydpynten af Amager. Og så kom jeg sådan til at tænke på nemheden i at sejle. Vi filmer jo egentlig ikke voldsomt meget, mens vi sejler. Og det gør vi ikke af den grund, fordi der sker virkelig ikke ret meget. Altså, det er pænt at kigge på selvfølgelig ikke, men vi har jo en båd, vi har rigget til, så den kan stort set sejle sig selv. Altså, vi skal sådan trimme sejlene ind og så holde udkig, men så passer den stort set sig selv, medmindre vi skal sejle kryds. Så det er jo i bund og grund bare at sidde. Det meste af tiden sidder vi jo bare og slapper af og kigger lidt ud. Og det er jo flot. Men måske også lidt kedeligt. Det ved jeg ikke. Vi er nu ankommet til Barsebäck, lille hyggelige lystbådehavn. Og vi har været før. Det er lige lidt over 3,5 år siden. Og på vej ind til havnen, der talte vi lidt om, hvor meget der egentlig var sket på de her 3,5 år. Der har været en pandemi, som lukkede hele verden ned. Det er svært at huske efterhånden, men det var der altså ikke for 3,5 år siden. Så for 3,5 år siden, der grinede vi lidt af de her, det gamle Barsebäck værft. Ikke Barsebäck værft, Barsebäck værk, altså atomreaktoren herovre. Og grinede lidt af det der med Vaskebæk, og det skulle Barsebäck. Og dengang var man jo ved at lukke atomkraftværk og rundt omkring i Sverige. Sidenhen der er der sket noget, og nu tales der rent faktisk om at åbne, altså man overvejer seriøst at åbne atomkraftværker i Danmark. Så det er imponerende, hvad der kan ske på 3,5 år. Vi tager det dog stille og roligt. Vi nyder en dag ad gangen. Og så, det er jo sådan set det eneste, vi kan. Vi tager på en cykeltur. Vi vil lige have købt nogle ting ind, og et stykke herfra, der er der sådan et relativt stort indkøbscenter, så kan vi, eller Sasha kan få shoppet noget tøj, og jeg kan få noget marabu, og alt er godt. Det er blevet okay vejr. Det blev sommer. Inden er det blevet godt vejr, ellers har vi bare vendt os til, at det er koldt. Jeg har i hvert fald kun t-shirt på og bukser. Men lad os lige få samlet de her cykler, og så kommer afsted. Nu er jeg måske allerede færdig med at samle de. Yes. Vi er gået lidt offroad. Vi ved nogenlunde, hvad retning vi skal, men så tænker vi, skal vi ikke lige prøve at tage den her sti? Altså, vi har gået herude før en gang, men vi regner der med, at vi kan komme op til byen herfra. Og så er det altså også væsentligt smukkere at gå her langs... jeg ved ikke, om man synes, at det her kernekraftværk, det er så smukt igen. Men... Du har ikke udsigt. Nej. Der er flot her. Der er flot natur her. Ja, og så er der i hvert fald... så er der jo historien. Men... One eternity later. Cirka 5 kilometer vest for Barsebäck havn, der ligger der et kæmpe shoppingcenter med en masse butikker, en masse tøjbutikker, og nu har vi været afsted i lige omkring 5 timer, hvor jeg har lidt, men så fik jeg en cola, og så var jeg lidt glad igen. Og en burger. Og en burger. Så Det var var jeg... dårligt. Nej, det var okay. Men... Okay. Det var ikke din yndlings. Er du tilfreds? Ja, jeg er tilfreds. Jeg har fået købt mig noget tøj, så jeg ikke behøver at tænke på tøj resten af sommerferien over. Og vi er jo kun i slutningen af maj måned, så der er en her, der må blive tilfreds hen over sommeren.
Så fik vi lige hyggespist, og så var vi jo selvfølgelig Ika, fordi han burde jo blive lidt tilfreds, for han har fået sig en hel masse marabu. Jeg glemte at sige, at jeg fik marabu, ja. Så er jeg glad igen, ja. Ja. Så alt er godt. Og så skal vi cykle hjem, og vi skal op af super høj bakke på vejen tilbage. Den er dejlig at cykle nedad, når man er på vej hertil, men når man så skal tilbage igen til båden, skal man lige op ad en høj bakke. Okay. Jeg prøver at holde den under. God idé. Det har jo egentlig været ret skønt vejr i dag, og varmt, og det er det faktisk også stadigvæk. Vi kunne godt mærke, at der er noget i luften, ikke? Og vi ligger sådan lige i nærheden af en masse lavtryk. Og vi kunne godt mærke, da vi gik op for at gå i bad for lidt siden, at nu er det lige op over. Og ganske rigtigt. Nu er lavtrykket på vej ind over os. Nu blæser det rigtig meget. Nu er der gang i den her inde i havnen. Heldigvis har vi jo valgt, jeg synes, en rigtig god plads. Vi ligger med snuden op imod vinden, ikke? Og så et lille stykke inde i havnen. Det er klart, der er lidt sø herinde, men vi ligger egentlig nogenlunde. Jeg kan godt se, at vi bevæger os lidt, men det går fint, synes jeg. Jeg er ikke bekymret. Så sejler vi afsted fra Barsebæk. Vinden den har lagt sig, og nu bliver kursen lagt mod Rungsted. Og vi kender jo Klan. Det passer med, at vi sejler mod den vej, vindpilen den peger. Det er typisk, men sådan er det. Så det bliver noget med kryds, og så er det egentlig bare at komme afsted nu. Vi har fået hej sejlene og har en kurs mod nordvest. Vinden den er åbenbart mere i vesten, jeg havde regnet med. Det betyder så, at lige nu der har vi næsten kurs mod Rungsted. Hvilket er jo helt fantastisk. Sejler kryds, eller bitte vind, og ligger lige knap 6 knop. Og det er helt perfekt. Som jeg har sagt mange gange før, så har vi jo ikke noget vindinstrument på Klan. Og det betyder også, at når man sejler kryds, hvis du skal sejle effektivt, det skal du måske på alle både, men så skal man håndstyre. Vinden den kører jo frem og tilbage og op og ned i styrke, så det handler egentlig om at styre sådan lidt på hånden. Når jeg sejler normalt, så vil man jo sidde sådan her ude eller helt nede og holde øje med tiklers. Om det sejlen er trimmet ind. Nu er det jo en tursejler det her. Og ligesom mange andre. Jeg sejler lidt på mavefornemmelsen, lidt på krængningen, og så kan jeg så ligesom mærke om båden den sejler rigtigt. For jeg kan ikke, herfra hvor jeg står lige nu, der kan jeg ikke se tiklers. Og hvis jeg skal stå herude, så får jeg ondt i ryggen. I hvert fald hvis jeg står der længe. Så det kan man sagtens. Mavefornemmelse, krængning. It's amazing.
Vinden den er drejet en lille bitte smule mere i nordvest, end den var i starten. Og det betyder, at nu er det altså et ægte kryds, vi er ude i. Bølgerne de er egentlig ikke så store, men der er ikke noget men. Vinden den ligger sådan lige, hvad ligger den? 6-8 meter i sekundet. Så det går faktisk ret godt, vil jeg sige. Du kan se havnen faktisk, kan du ikke det? Jo, jeg kan se master. Ja. Og den vi sejler direkte imod nu, det er Hvidbæk. Ja. Det er ikke så langt fra Rungsted endnu. Og jeg ligger og kæmper med nogle ret voldsomme vindspring. Det ligger sådan lidt at køre mellem, ja, altså jeg tror, jeg har nogle vindspring på næsten 60 grader. Det er ret meget, synes jeg. Nå. Kommer der langsomt derhen af. Ja, det er da lidt træls det sidste stykke her. På et tidspunkt løber jeg nok så træt af det, at jeg bare sætter motor på. Nå, der er ikke så kan jeg være ligeglad med vindspringene. Hvad er der? Der er næsten 3 sømil endnu. Jeg tror bare, det er lige her, hvor jeg er. I næste uge er på tur med Klan fortsætter vores tur rundt i Øresund. Vi skal besøge Rungsted, Hvidbæk, Skovshoved, Svanemøllen, Lindhamn og Skanør, inden vi atter vender hjem. Vi ses.